svaghed, og jeg befaler det at forsvinde ud af din krop. I Jesu mægtige navn. For vi tilbeder og ærer dig for den hellige ånds mægtige kraft. Du siger selv, at den samme kraft, som opbragte Jesus fra de døde, den bor i os, og nu forløser vi lægdommen i hver fiber, ind i hver sener og hver celle. Og vi takker dig, Jesus, at du strækker